Bare løb fløjtet, og første halvleg er gået i gang. Det var så allerede den første ostemad, der blev delt ud. Jeg tror, det var Storebuk, der fik den ostemad. Okay.
Snak til venstre, Mads. Snak til venstre. Masser af plads, gutter. Længere frem, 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 gutter. Kom, kom der. Hvile højre. Højre hvile. Bare vær klar til at eksplodere, Vals! På Vals! Det er vigtigt, det er vigtigt! Det var nødt, Vals! Hvordan? Ud og slå! Lasse, hvad siger du, Tasker? Lasse! Lasse! Hey, hvad siger du, Tasker? Ja, man skal hjem derude! Ja. Ooh.
skat, kan du ikke tage det her i etui? Klar dig ind, hæp! Kom til jer, Sinka! Kom bare videre! Kom over det hele! Jeg er klar, direkte på, eller hvad hedder det? Hovedstød på hjørne. Hvem scorer? David Jeanette fik bolden fra Benjamin. Så den står 0-1. Næste 5, tænker så, kom nu med dig. Hey! Lang tid er der spillet? Et kvarter er der nu? Og der er spillet cirka et kvarter, og vi fører med 2 mål. Ud foran feltet!
Nico, kom! Ja, rigtigt. Og kom med, kom med! Værsgo! Kom op! Kom op! Kom ind! Ja, okay, videre! Kom videre! Hovedet op, videre! Kom! Kom bare, høp, høp, det er slet ikke nok det der. Asger, det er slet ikke nok. Stil dig nu på den rigtige side. Emilio, foran. Det er slet ikke nok det der. Vi står der! Vi står der! Vend op, vend op, vend op! Kom nu! Mere lyd for dig også, mand. Så kan jeg ikke se mig. Det er bare min venstre ben begyndt at sove. Det er jo ikke meget platform, men man har stå på med den der. Kom, vi skal bare springe. Kom, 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 kom,
Kom så, Henrik! Kom, Henrik! Kom, Henrik! Kom, Henrik! Kom, Henrik! Kom igen, Henrik! Kom igen! Madsen, vi har baner! Baner, Madsen! Kom nu! Kom nu! Hey! Kom op! Kom op! Kom op! Madsen! Kom op! Kom op! Kom i video! Nej, Dennis, vi fører med to. Sat ind for cirka et kvarters tid. Startede her klokken 13. Meter, hvis vi tager de meter, vi får. Og de satte sat to. Det første var David Chanet, og det andet var Simkær, der scorede. Inden for det første kvarter. Bare til at stikke op dernede. Tænk at brænde der. Hvor er det? Ja, kom til. Kom til. Stop.
Er I klar? Lasse, lige der stille dig forrest område. Længere tilbage. Længere tilbage. Vel? Yes. Vent der, Anton! 6 og 2 der en! Spillet en halv time i første halvleg, og vi fører med 2 mål. Og hvis vi skal med over.
Kom, træk ind der, Ben, så bliver vi nødt til at have pres på boldholderen. Glimrende. Ud af. Hvem er det? Jeg er med selv.
Kom, kom, kom. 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 Kom bare op! Pas ind! Kom, kom, kom med! Lille! Rulle, rulle, top, top! Falle! Falle, rulle! Jeg arbejder med det forfærd, spiller det dårlige indlæg. Kom nu! Vi kan være til pæk. Du spil, du styrer den. Pæk! Og der var en udskiftning, og det var Lillebuk, der gik ud, og Jokke, der kom ind. To mand herovre. Hey, fornøjelse. 8 tilbage af første halvleg. Som vi fører med 2. Her, her. Hey, hey, hey. Med 2. Ina, hey. Asger. Stop, 2. Come on!
Kom ned, Køster. Ja, stå højt! Stå højt, drenge! Venstre start, løb! Kom, kom! Kom! Venstre, Jesper Larsen! Det er en rest løsning også, hvis det er, så skal det være første gang. Ja, men ja, du må du gerne, så bare ikke være anden gang, der er vi ikke på plads, jo. Kom igen. Madsen. Meget bedre. Hele vejen rundt, meget bedre. Ja, vil du bare fortsætte, chancen kommer igen. Fortsæt, boys. Afskutter her, ikke? Var det DBI, der fik den? Eller sådan noget? Kom videre! Kom rundt der! Kom her det sidste, ikke? Hvorfor skal de være så sultne midt i en halvleg og bare prøve at få en ost til mig? Så er de ikke fået nok på mig. Fokus, skud op! Kom der! Thompson! Vi må være inde i dommerens overtid nu. Kom op, kom i video!
Kom ned! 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 Nu vil jeg se, det er meget, der er lagt til. Så mange spilstop har der heller ikke været. Godt arbejde, vent! Kunder.